fantastisk. Nu har du lige været i Aalborg i et par dage her. Ja. Hvordan er det? Det er fuldstændig fantastisk. Ja. Jeg har altså lidt at komme hjem. Jeg har jo boet her, da jeg var ung. Og så er det jo bare optur med dig, Jorgen, det er langt af siden. Ja. Og så dig, Mikkel, du står tættere på. Nå, du skal ikke stå derude og hænge på yderkanten. Ja. Altså, Mikkel og mig, vi har lige været på Aalborg Katedralskole sammen, og det var så fedt og meningsfuldt. Og så synes jeg jo, altså helt fra hjertet, jeg synes, at det er vidunderligt, at det er dig, der er spidskandidat for Alternativet i Nordjylland. Ja, virkelig, virkelig. Og hvorfor synes jeg det? Det synes jeg dels fordi, at jeg jo kender dig tilbage fra, da jeg første gang mødte dig som kommunalpolitiker, og du blev valgt ind i Thisted. Og så set den måde, du arbejder politisk på i Thisted, og tænker, hold nu op, hvis det er politisk talent og den måde at gå til politik på i noget, der præder Nordjylland, så er vi home safe, ja, på den gode måde. Så det er bare mega fedt. Så til jer derude, så kan jeg kun anbefale, at I 1. stemmer på Alternativet selvfølgelig, og 2. så har I 2 fantastiske kandidater at vælge imellem. Den ene er ældre end den anden, men samt tilgang til politik, og det her, det er vores bedste kandidat. Og jeg vil sige, du siger, at den ene er ældre end den anden. Jeg føler mig jo stadigvæk sådan lidt halvåb, selvom jeg har fået hen og blevet 43. Jeg kan godt mærke, når jeg står ude på gymnasiet og HF og sådan noget, jamen, så er det nok mere Mikkel, end hvad vi har lyst til at stille på. Ja. Jamen, jo, det kommer jo også an på, hvem vi har fat i. Altså, fordi der er helt klart et segment til sådan ung energi og så videre, men jeg synes virkelig også, der er et, nogle unge, der virkelig gerne vil have sådan nogen, der er styr på politikken, der har erfaring bag det, og det er jo så også dig. Så det er lidt, hvad man har lyst til. Vi har en mega stærk liste i Nordjylland, blandt andet Teresa. Så der er virkelig mange gode kandidater. Så hvad kan vi sige? Vi kan sige, stem på den, du tænder.